Hej, mit navn er Diluckshan. Hej, mit navn er Rune. Vi spiller henholdsvis Terk og Tarzan ja. I Fredericia Theaters produktion af Tarzan the Musical. Mm. Og ja, vi vil gerne lige tage med på sådan en lille rundvisning. Både teateret, sættet og alt hvad der foregår bag. Over det hele. Over det hele. Hvordan er det at hoppe ned i den der super bungee under starten af anden akt? Jamen det er jo nervepirrende hver eneste aften. Og det er det virkelig, fordi at, altså, det, jeg har jo aldrig prøvet noget lignende. Altså det der med at lave flyvninger osv. Og især det der med, at man bare lige skal holde sig i greb og så bare sige frit fald. Vidip zap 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 we zap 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 zubiru zao zap it up zap zap de bom bom pay one bom pay one shubiru shab it up shubiru da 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 di rao shubiru shab it up. Ja, det er mega sjovt og mega nervepirrende. Det er lige indtil man er nede en gang. Præcis. Så har man sjovt. Så har man lidt. Nu kan jeg godt synge lidt mere i fred. Ja. Okay. Så nu står vi så på den famøse, kan man godt kalde den catwalk, det kan man vel godt, eller gangbro, eller jo, ja. Det kan man godt. Yes. Og det er jo så det, der er så særligt ved lige præcis Tarzan i forhold til mange andre produktioner på Fredericia Teater, det er, at vi bogstaveligt talt kommer helt ud over publikums hoveder og tæt på folk, der sidder på balkonen, som lige giver en ekstra dimension. Ja, så har vi alle de her sjove ting. Ja. Dem kan jeg godt lige lege med, når jeg går rundt og lige gøre sådan noget med. Klar. Det kunne jeg også godt til at starte med, men så prøvede jeg så at få en i øjet, og så var jeg sådan lidt, nu synes jeg simpelthen ikke, det er sjovt længere. Og som I kan se, så kommer vi helt tæt på publikum her, så man kan jo faktisk lige gå hen og give et fistbump, hvilket jeg ved, at Kim Ace har gjort. Jamen jeg det er ikke, lidt nok har. For os, fordi vi kommer jo op her, præcis. Så vi kan give rimelig mange fistbumps på vej ned. Så det bliver sådan interaktiv. Det sjoveste er faktisk at lige at pille noget ud af håret på folk. Jeg synes, publikum er rigtig sjovt, og det passer godt ind i showet, fordi Tarzan godt lige at spise lidt. Aldeles opløftende. Det er svaret på alle mine bønner. Eller på latin. Hoc erat emotis. De er en del af junglen, simpelthen. Der er ikke nogen, der er blevet bange for mig endnu. Indtil videre. Ja, altså, der er jo her forskellige rundt omkring. Ja. Og det er jo simpelthen, fordi vi har nogle akrobater, der kan simpelthen tage sig på med sin harness, så skal de jo bare svinge ud over publikums hoveder. Det giver jo en mega fed effekt for dem, der sidder dernede. Ikke? De kigger jo bare lige overhovedet, så er der bare folk, der dropper. Hvis vi lige kigger direkte op der, det fede detalje, det er nemlig sådan en bungee drop zone. Så i Son of Man, så bliver Jon hægtet fast, og så dropper han bare ned direkte. Så får alle bare en chok her. Det er jo din, hvad skal man sige, zipline. Og det synes jeg er det fedeste. Jamen det er jo det Tarzans lille zipline ind og ud. Præcis. Det er bare sjovt, fordi det er ikke hårdt. Man skal bare hænge og se cool ud og ligne Tarzan. Og så flyver man ind og klipper ud, og det er bare en fed fornemmelse at flyve henover. Det vil jeg gerne prøve. Og det synes jeg, du skal. Ja. Nu prøver vi at gå op til, hvad skal man sige, endnu en indgang, så højere oppe. Det her er jo så lille Tarzans, ikke? Altså det er den, han bruger til at flyve op i. Så har vi så denne her, som den store. Store Tarzan. De har begge to sådan en lille sikkerhedsmekanisme her. Så når man sætter sig ind i hulen, så sætter man lige den her omkring sin håndled, og så falder man ikke ud. Og det ligner ikke meget, men det er effektivt. Det holder fast. Vi kan faktisk kigge med ned her, så kan man se Ernie, der er i gang med at øve jo. Hun øver på de her silks, som vi bruger i James' store entré-nummer. Og de vil selvfølgelig også bare smide ned herfra. Det her det er jo mit kæreste eje. Ja. Det er min single bungee, som jeg bruger til at svinge, eller kaste mig ned med i starten af tracking the camp. Og i starten, så må jeg indrømme, så var jeg virkelig bange for den her, men nu er jeg sådan småt begyndt at elske den. Altså, ligesom du vil prøve mit flyvning, så vil jeg gerne prøve den der. Jeg synes bare, vi skal bytte roller en dag. Det synes jeg også. Så tager jeg Tarzan. Ja? Det. Hvorfor ikke? Alle vil gerne se mig i lændeklæde, så det er fint. Lad os gøre det. Okay. Vi prøver at gå ned til sidescenen, som vi også kalder for sidemagasinet, hvor vi har en masse rekvisitter. Så kan I lige følge med her. Det synes jeg jo er fascinerende og, hvad skal man sige,
også lidt og tungt og lidt skræmmende. Det er jo vores gorillababyer, som er lavet af, og Jonas, du må rette mig, hvis det er forkert, det er silikone. Ja. Jeg havde en snak med Jonas her tidligere, hvor jeg var sådan, hvorfor er de så tunge? Fordi jeg tænkte, der må være bly indeni. Nej, det er simpelthen silikone, der er så tungt åbenbart. Altså, det er altså vildt. Det, der måske endnu mere vildt, det er, at den vejer ikke meget mere, end et rigtigt ægte barn ville gøre på det tidspunkt. Så jeg sidder bare og tænker, ja, de er tunge. Det her, det er simpelthen, hvad skal man sige, ja, det hellige rum, kan man godt kalde det, ikke? Det er simpelthen der, hvor vores lyd og lys sidder og styrer hele forskningen. De får os til at se godt ud og til at lyde spidt. Rigtig, rigtig hammerende godt. Så dem kan lige gå nær. Og det er et meget fedt rum, de har heroppe. Vi synder dem lidt. Nu bevæger vi os nedad mod orkestergraven, som man jo ellers kalder det, men i vores tilfælde er det en kælder. Det vigtigste rum. Det vigtigste rum er den mest uvigtige person. Tag et samtøg, vores køretjak. Ja. Og helt nede for enden, der sidder min workwife, Kim Ace Nielsen, som også spiller Tarzan. Nemlig. Han er desværre, han er ikke, han er her i dag. Han er desværre, men ikke. Sorry. Vi fortsætter. Vi fortsætter. Og så kommer det spændende rum, synes jeg i hvert fald. Ja, det synes du lige i hvert fald. Det her, the magic happens. Ej, hvor travlt med her også. Travlt, der sidder vi. Hej, guys. Det her, det er nemlig vores orkesterkælder, som vi kalder det. Simpelthen fordi, at vi ikke har plads i orkestergraven. Vores scenografi er simpelthen for stor og omstændig, så der bliver orkestret bare nødt til at gå helt hernede. Og de har en masse skærme, som de kan sådan, så de kan følge med i, hvad der sker i forskningen. Hvad er Tarzan uden percussion? Og vi har hele været 2-3 percussionister. Ja. Så det er en meget, meget vigtig del af forskningen. Hvis det ikke er der, jamen så findes der ikke rigtig nogen Tarzan, synes jeg ikke. Nej, det synes jeg ikke. Hele min mission på den her produktion, det er simpelthen at få lov til at komme ned i orkestergraven og spille med. Det er ikke lykkes indtil videre. Kan du ikke spille på den der lille frø der? Vi kan ikke spille på alt det, der står her. Man kan da bare give dig et eller andet spot. Ja, altså, men når jeg synger, må du gerne gå ned og spille. Tak. Det vil jeg huske. Jeg ved ikke, om Martin går. Måske sker det i aften så. Vi skal til at gøre os klar til aftens forestilling. Vi håber, I havde en fed rundvisning af teatret, og kom og se Tarzan. Ja, og hvis I ikke når det her, så kom til Aarhus eller København. København. Det bliver en fest. Det bliver helt turen værd, det lover vi. Vi ses.